Du er ikke alene. Når flodens turbulente rejse ender, flyder den ud i havet og finder fred. Finder evig fred. Det var meget smukt, Hank. Og meget passende. Jean elskede poesi. Gjorde hun ikke, Scott? Vi kender alle risikoen ved at være eksmand. Jean kendte den også. Jeg synes, det er sygt. I opfører som om Jean aldrig kommer tilbage. Men søde. Måske er hun i live. Har I slet ikke tænkt på det? Græd du bare, min skat. Græd du bare. Jeg savner dig. Du aner ikke, hvor jeg savner dig. Vi savner hende alle, Scott. Spørgsmålet er, hvordan vi kommer videre uden hende. Cerebro har opfanget noget uro på Manhattan, som lader til at involvere en uidentificeret gruppe mutanter. Så jeg tænkte... Beklager, professor. Jeg kan ikke. Hverken nu eller nogensinde igen. Jeg er ude af X-Men. Jeg forstår godt, hvilken smerte du må føle, Scott. Jeg holdt også meget af Jean. Og vi kunne ikke redde hende. Vi gjorde, hvad vi kunne, Scott. Det vigtigste, vi kan gøre nu, er at fortsætte. Så Jeans store offer ikke har været forgæves. For at redde en verden fuld af fordomme, hvor alle hader os, er det det? Had og frygt er det, vi kæmper for at overvinde. Det ved du godt. Mange af de ting, jeg troede, jeg vidste, står ikke så klart for mig længere. Du føler smerte, Scott, som måske er større, end nogen af os kan forstå. Men med tiden vil den følelse... Kan du ikke fatte det? Jeg leder ked af ansvar. Jeg er træt af at være barnepige for en bande flæbende unger. Jeg kan ikke mere. Mest af alt er jeg træt af at holde af. Jeg elskede Jean. Se, hvad det endte med. Her, professor. Jeg får ikke brug for det her igen. Scott, vent! Dø, mutant! Johnny, hold op. Opfør dig dog ordentligt. Men mor, jeg leger bare det gode mod mutanterne. Jamen, jeg er sikker på, at den pæne unge mand ikke bryder sig om at blive kaldt en mutant. Den lokale filantrop og store entreprenør Zebediah Killgrave donerede i dag $1 million til vores bys hjemløse. Guvernør Berkeley, en af Killgraves ældste modstandere, havde denne kommentar. Killgraves velgørenhedsdonationer er let gennemskuelige forsøg på at købe folkets gunst, så han kan få kontrol over Platte River-projektet. Hvis det skal ske, så bliver det over mit liv. Kontrollen over det projekterede hydroelektriske kraftværk ville givetvis gøre Killgrave til den mest magtfulde mand i staten. Skål er den! Mit hoved! Kan jeg hjælpe dem? Ja, undskyld mig. Er der noget i vejen? Drejer det sig om en adoption? Nej. Jeg har selv boet her. Scott? Summers? Ja, men hvordan? Sarah? Hvor er det dejligt at se dig. Det er så mange år siden. Så efter min mand døde, så tog jeg tilbage hertil som frivillig. Nu kører jeg stedet. Hvad med dig selv, Scott? Du har ikke giftet dig? Nej, der var en kvinde, men hun er borte. Og som kronen på en hel uges velgørenhed har Zebediah Killgrave garanteret friplads på universitetet til yderligere 10 mindre bemidlede unge. Han er et af de fineste mennesker, der nogensinde har levet. Jeg havde været nødt til at dreje nøglen om, hvis det ikke var for ham. Ikke alene har Mr. Killgrave givet os penge. Han har adopteret 4 af mine specielle børn. Når du siger specielle... Jeg mener mutanter, Scott. Ingen andre vil adoptere dem.
Vi føler bare, at Scott ville få det bedre hos en anden familie. Han har nogle specielle behov. Et barn som ham burde holdes langt væk fra andre børn. De skulle have fortalt os, at han ikke er normal. Det brænder! Børnene! Skynd jer, børn! Ned ad trappen! Hey, du! Jeg gjorde det ikke med vilje. Det var et uheld. Hvad lavede du? Legede med tændstikker? Nogen kunne være kommet til skade. Lad ham gå, Scott. Undskyld, Sarah. Rusty er et af de specielle børn, jeg fortalte dig om. Han blev adopteret af Mr. Kilgrave for 2 dage siden. Jeg vil ikke tilbage. Jeg vil ikke. Men Rusty, hvad er der galt? Kan I ikke få det til at stoppe? Lad mig tale med ham, Sarah. Jeg ved godt, du ikke startede den brand med vilje, Rusty. Du har en mutantevne. Det tager tid at lære at bruge den. Hvad er du? En eller anden blødsøden socialrådgiver? Du er mutant? Så ved du, hvordan det er? Jeg ved også, hvordan det er at vokse op uden et hjem. Uden forældre. Du er heldig, at nogen gerne vil give dig alt det. Jeg havde aldrig klaret mig uden hjælp fra venner, der brød sig om mig. Kilgrave er en led karl. Jeg siger dig, han er syg i roen. Måske skal du bare lige vende dig til ham. Men jeg hørte ham tale om, hvordan han vil bruge et nyt stort projekt til at tvinge guvernøren væk fra posten. Og han har et torturkammer i sin kælder. Hvad er det, du står og siger? Scott, jeg er ked af, du skal høre på sådan noget vrøvl. Gå indenfor, Rusty. Der er aldrig nogen, der vil tro på mig. Efter alt det, Mr. Kilgrave har gjort for dig, kommer du med de løgne. Er du sikker på, at det hele er opdigtet? Du kender ikke den dreng, Scott. Han har løjet, han har stjålet. Han har haft problemer med politiet.